Det hedder Robert Grant, og jeg har bemærket, at der er nogen, der ikke rigtig tror på, at der findes social dumping ude på landvejene, ude på restepladserne, også i Danmark. Og da jeg nu alligevel er på tur med Harald Fabricius, formanden for landsklubben, der sidder der, så og vi alligevel ude at køre, så vil vi lige tage ud og se, om vi kan finde nogle af vores kolleger, af vores fattige kolleger, der ikke har råd til andet end at sidde udenfor i det vejr her. For det er et rigtig møgvejr, som I kan se nok, at snefuglene de flyver forbi. Ja. Det er trist det her. Der er 1 grads varme. Det sneer. Det er weekend. Vi andre vi sidder på restaurant. Vi får løn, så vi kan betale i en restaurant. Det kan den her polske kollega ikke. Han sætter herude og hakker i det. Det er trist. Det er en dansk resteplads. Det er en lørdag. Det er godt middag. Ærgerligt. Som du kan se, så er forholdene groteske. Og det sidder vi så lige og sunder os lidt på. Jeg er inde på en lille grillbar. Og vi får da trods alt en god løn for et godt arbejde.